er god aften alle sammen på YouTube. Jeg har altid sagt, at jeg vil være neutral. Vedrørende Lille med Åse. Det vil jeg sådan set stadig, men når hun fylder folk på løgn, og det gør hun. Hun fylder folk på løgn, så skal jeg fandme frem. Og nu skriver jeg, hvad jeg har citeret i en kommentar på hendes video. Du lyver i det med, du behandler folk ens. Der er folk, der laver en fejl, og dem giver du ikke en chance. Når Ronja får nyt arbejde i andet sted, siger jeg min mening om dig i Skive Folkeblad, som jeg gjorde det med Kære. De også lavet noget lort, og det kan jeg garantere jer alle sammen for. Når Ronja ikke er dernede mere, hun har fået ny arbejde, så skal jeg ikke kvittere i Folkeblad og sige min mening. Hun lyver, så det står ind af en kant, og hun kan slet ikke tåle alt det ros, hun får. Hun tror, hun er en direktør dernede. Hun er kun en ganske almindelig, ufaglært kassemedarbejder, siden hun var oppe i favør i 1980'erne. Og det er grund til, at jeg siger det her. Hun lyver, så en hest, den kan trække. Skal jeg se, om jeg kan få videospil der med hende. Men jeg har ikke kedet mig i 5 minutter. Hej, jeg hedder Åse Nielsen. Jeg er her fra Skive og arbejder i Lille Skive. 68 år gammel. Og umiddelbart så føler jeg mig rigtig godt til det. Det er også derfor, jeg ikke er gået på pension. Der er en meget varieret hverdag. Der er nogle fantastisk gode kolleger. Der er ikke 2 dage, der er ens. Og man får så meget feedback. Nu har jeg efterhånden været her i 8 år. Grunden til, at jeg blev ansat hernede, det var på det tidspunkt, var jeg uden arbejde. Og så tænkte jeg, er discount lige mig? Men jeg har ikke kedet mig i 5 minutter. Nej, det er. Du kan stemme. Det er noget af det dyreste, vi har. 36. Jeg blev kontaktet af hjemmets journalist og fik at vide, at jeg var indstillet til at være finalist, og hun gerne ville lave den artikel. Der blev jeg både glad og stolt, lidt rørt, og selvfølgelig sagde jeg, at det ville jeg gerne være med til. Jeg tror ikke, det betyder den store forskel, fordi jeg får den jo til daglig af mine kunder. De kommer til og siger, hej, og hvor er det dejligt at se dig, og i lige måde, og de er rigtig søde. At være kastdame, det er jo ikke bare det her. Vi har også nogle ansvarsområder, så heldigvis så får vi strakt benene og gør noget andet indimellem. Det giver en varieret hverdag. Altid noget at rydde op på. Smukt. Vil du have en bong med? Nej, det er jo. God dag.